Hvert år får 3.500 danskere pludselig uventet hjertestop. Kun 350 overlever. Et hjertestop kunne ske lige her og her. Eller her. Mit navn er Michael Byskov. Jeg arbejder til daglig som paramediciner, og for at jeg kan gøre mit job, har jeg brug for din hjælp, når folk falder om med hjertestop. Jeg vil nu vise dig filmen omkring Morten Bertelsen, der fik hjertestop. Jeg har lovet sygeplejersken på vagtcentralen. Hvad er det sket? Jamen, det er en, der kom løbende lige forbi mig, og så pludselig falder han fuldstændig om bevidstløs og slår hovedet lige ned i asfalten. Dette er starten af det alarmopkald, hvor Knud Kofod ringede 112. Jeg tager løbetøjet på og siger, vi ses til familien, og så løber jeg mig en tur, som var planlagt til at tage et sted mellem en halv og en hel time. Det næste, jeg husker så, det er, at jeg vågner op på intensivafdelingen. Morten Bertelsen er 27 år og ude at løbe igen. Men det var lige før, at han fik løbet for allersidste gang, da han var på ferie på Bornholm. For Morten Bertelsen fik pludselig et hjertestop. Noget han ikke begriber, da han vågner igen på hospitalet. De har sagt til mig, mens jeg har ligget i koma, at jeg har faldet og slået mig. Og det er så åbenbart det, der sidder fast i hovedet på mig. Det er, jeg har ikke haft hjertestop. Jeg har faldet og slået mig. Jeg vil ikke tro på, at jeg har haft hjertestop. Det er sommer, sol og ferietid. Vi er i den lille by Persker på Bornholm, hvor Knud Kofod fra Vejr Park er i gang med at vande blomster. Og lige pludselig. Og så passerer han hovedgaden. Og så når han lige ud for mig her, så pludselig så falder han fuldstændig på næsen. Det her er de sidste minutter af Morten Bertelsens liv. Løbeappen på telefonen viser, hvordan løbet gik, men stopper brat her midt i Persker by, hvor hjertestoppet pludselig rammer. Da Knud Kofod kommer hen til Morten Bertelsen, er han ikke i tvivl om, hvad der er sket. Der er hverken puls eller vejrtrækning. Og han ligger og slår sig meget, og hans øjne er vidt åbne. Og han reagerer slet ikke stadigvæk? Nej. Vil du også skal I til at give hjertemassage? Her sidder Knud Kofod lige på det sted, hvor Mortens liv så at sige lå i hænderne på ham. Han rekvirerer hurtigt en ambulance på 112, går i gang med hjerte-lungeredning, og hurtigt kommer 2 tyske turister til for at hjælpe. Og så får de besked over telefonen, at der er en hjertestart oppe i Brugsen. There's a supermarket up here. They got a defibrillator hanging there. Could you please get it? Konen hjælper med at give kunstig åndedræt, mens manden hurtigt kører de 500 meter til Brugsen for at hente hjertestarteren, som hænger der. Hurtigt er han tilbage igen. Don't touch. No, don't touch the patient. Hvad de lader nu? Okay, hjertemassage og indblæsninger. Og så sætter hjertestarteren på. Det var overraskende let. Og så fortæller den, hvad man skal, og så må vi støde en gang. Ja, han var heldig, at I var i nærheden. Det hele startede ellers som en rolig feriemorgen for familien. Hustruen Anna og Morten var sammen med de 2 måneder gamle tvillinger og deres svigermødre på Bornholm. Så sidder mig og svigermor og spiller lidt kort ude i haven og nyder vejret. Og min mor, hun er i bad imens, og så bliver jeg så ringet op af Mortens kusine, at Morten simpelthen er faldet om med hjertestop. Rør ikke patienten. Analyser. Stød anbefales ikke. Giv hjertemassage og indblæsninger. Hjertestarteren fortæller Knud Kofod, at han igen skal give hjertemassage til Morten Bertelsen, og han fortsætter indtil ambulancen er fremme. For når en person har fået hjertestop, mister man 10% overlevelseschance per minut, der går, hvis der ikke gribes ind. Og med en responstid på ca. 12 minutter fra alarmopkaldet går ind, til ambulancen er fremme, er der ikke mange chancer tilbage for at redde Morten Bertelsen. Men i Persker kæmper de for hans liv. Heldigvis er der nogle mennesker, der uden tøven hjælper alt, hvad de kan. Og det gør, at Morten Bertelsens hjerte begynder at slå igen. Morten er stadigvæk bevidstløs, men hjertet slår. Det er næsten helt sikkert, at Morten Bertelsen ikke havde overlevet, hvis han ikke havde fået hjertemassage og et stød fra hjertestarteren, før ambulancen var fremme. Og i dag har Morten Bertelsen det godt. Hygger sig hjemme med tvillingerne og hustruen Anna. Glad for livet og glad fordi der var nogen, der hjalp, da han havde brug for det. Vi har nu lige set filmen omkring Morten Bertelsen, der blev reddet i sommer. Jeg vil nu vise jer, hvad de gjorde, der havde afgørende betydning for, at han i dag er i live. Hvis du er vidne til et hjertestop, er det vigtigt, at du altid med det samme ringer 112 for at få professionel hjælp frem hurtigst muligt. Der er nu en ambulance på vej.
Og det er vigtigt, at vi starter med hjertemassage og kunstig åndedræt, indtil ambulancen når frem. Jeg vil nu vise dig, hvordan man giver hjertemassage og kunstig åndedræt. Du starter med at blotlægge brystkassen. Placer nu din hånd midt på brystkassen. Lægger den anden hånd ovenpå og fletter fingrene. Læner dig godt ind over personen, strækker dine arme, og du er nu klar til at give hjertemassage. Når du har givet 30 tryk, så kan du give 2 effektive indblæsninger, hvis du er trænet til det. Skab fri luftveje igen. Luk af for næsen. Lav 2 indblæsninger til personens brystkasse hæver sig, og fortsæt herefter med hjertemassage hurtigst muligt. Vi er nu så heldige, at der er kommet en hjertestarter frem, og jeg vil nu vise dig, hvordan man bruger den. Man tager låget af. Når man tager låget af, så ligger der en pakke med elektroderne i. Åbn pakken og tag elektroderne ud. Fold dem ud og placer det røde kryds midt på brystkassen, der hvor du giver hjertemassage. Træk først i totallet. Kør din hånd henover, så er du sikker på, at elektroden klister godt fast. Apparat OK. Voksenelektroder. God hjertemassage. Hvis personen har behov for et stød fra hjertestarteren, vil hjertestarteren fortælle dig det, og du skal blot følge dens anvisninger. Rør ikke patienten. Analyser. Stød anbefales. Rør ikke patienten. Tryk på den blinkende stødknap. Der stødes. Alle væk. Stød afgivet. Giv hjertemassage og indblæsninger. Redder du liv, eller ser du på,